asshole. He's an asshole. History is gonna change. Se det er let. Hej igen. Photoshop er et morsomt program, som kan bruges til mange sjove ting. Man kan for eksempel lave sin helt egen personlige julekort, eller festinvitationer, eller forsiden til sin helt egen Twilight fanfiction. Men Photoshop er dyrt at bruge. Det koster ca. 70 kroner om måneden i abonnement. Så i stedet for så vil jeg anbefale, at man bruger programmet GIMP 2. Det kan det samme som Photoshop, og så er det gratis at downloade på internettet. Hvis du ikke kender Photoshop og GIMP 2 og den slags programmer i forvejen, så er der her en kort introduktion til, hvordan de helt basalt virker. I GIMP 2 der arbejder man med lag. Det vil sige, at når man trækker et billede ind på sit lærred, så er det her billede et lag. Vi kan se i vinduet, der hedder Layers, heroppe i højre hjørne. Når jeg så trækker endnu et billede ind over, for eksempel det her billede af en chimpanse, så er det endnu et lag, der ligger ovenpå det lag med The Beatles, som jeg puttede ind først. Jeg kan også trække et billede af Colosseum ind. Det er så et tredje lag. Man kan se lagene herovre med Colosseum øverst og Beatles nederst og chimpansen i midten. Man skal altid huske at vælge lag, før man vælger det næste trin, nemlig et værktøj. Et værktøj det vælger man fra sin toolbox, det andet vindue her, det aflange. Og her kan jeg for eksempel vælge det her. Det hedder Move Tool. Så vælger jeg lige min Colosseum, vælger mit Move Tool. Og så kan jeg flytte laget med Colosseum. Det flytter jeg lige op i et hjørne her. Så vælger jeg laget med chimpanse og mit Move Tool, og flytter chimpansen herned. Det her er sådan set mere eller mindre det, man har brug for at lege med GIMP 2. Nu vil jeg så vise, hvordan jeg rimelig hurtigt kan lave en lille plakat med The Beatles, der optræder sammen med en chimpanse i Colosseum i Rom. Yum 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 with the chocolate. It's going to good chocolate. Oh no, the moose. Moose moose. The moose. And good. Lige meget hvad det er, du vil lave af dine billeder i GIMP 2, så kan du finde en YouTube-video, der viser dig trin for trin, hvordan du gør det. Og bare du husker hver gang at vælge 1 lag og 2 værktøj, så er du allerede godt på vej.